ferie, ferie. Slap nu af, du er fri at synge en glad melodi. Oh my god, jeg sidder på potten altså. Oh my god, jeg elsker alle sammen fabulous mennesker. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Bitch, you so nasty! Ooh, piece of candy. Nej, vi skal ikke hjem! Vi skal videre! I am Colin, god of sex. I got my ticket for the long way round. 2 bottles of whiskey for the way. And Hun er gift med Mester Jakob. Med Mester Jakob? Ja, Mester Jakob! Hun er gift med Mester Jakob. Og jeg er fri. Jeg er aldeles ikke fed. Jeg er bare lidt kraftig. Du smelter fed, mand. Sig stille. Det passer ikke. The police are here. They asked for you. Hvis du er lidt lækker kæld. Alle sømænd er glade for piger, men min skat, du kan stole på mig. En enkelt whisky kan man altid lukke ned. There's no more wine. Hello? Was I the only one listening?